forsvandt bare. Og spøgelserne! Ah! Okay. Den der lyd af hans træk har været kraftedeme scary. Ligesom at være med, hvis man var med i et eller andet, vi vil være millionær med penge bank. Ja. Hold kæft, han er jo fandme stiv ham her, mand! Fuck you, der! Lol, lol, det var bare et lys. Lol. Dit svin. Se mig sådan jump ud. Det er første gang monster kommer, ikke? Så pisser jeg i bukserne. Gør du? Ja. Åh, fuck! Okay, bare spil. Prøv at hive hånden. Nå, det havde jeg ikke tænkt på. Fanden var det? Jeg er så glad i dag. Nu! Ja, nu er du knæk. Jeg har set mange videoer på YouTube, ikke? Vi er dårligere end alle dem, jeg har set på YouTube. I'm not scared of you anymore. Come on from you. Er den i væggen? Hvad skal vi gøre? Den her væggen, så når man kigger lidt til siden, så ser man ham. Og hvis vi går ind i et rum, Som vi gør nu. og kigger lidt til siden, så ser vi ham. Fuck, det tager lang tid. Fuck, vi står bare og kigger på ham. Ja, okay.